Beklager igen, mit navn er Olga. Det her, det er min lillebror. Jeg bliver tilbage med ham senere. Det her, det er min mor. Hun er overvægtig. Det her, det er min far, og jeg kan godt finde på at lave jordskæld. Ja, det er mig. Svømning. Det fede mongol har fået taget badetøj på. Det er det andet fede mongol. Og så har vi den lækre støj. Jens, dit fede slort, skynd dig dog! Så hold nu kæft, nu skal I have os ostekugler på. Hold kæft, du tung, dit fede slort. Hold kæft! Posten op, daddy. Mange tak, daddy. Da kæft, Olga, du er meget fed end din lille bror. Der er en bladval i vandet. Hvis du græder en gang til, så drukner der lidt fedløs. Så er der sgu tid til at drukne dig, Jens. Og så kæft dit fedløs lort, eller så drukner jeg dig også. Det var da en god idé. Pis, hvorfor dør du ikke, dit fucking mongoldreng? Du er adopteret. Nu kommer Klumpe Kanin og hendes lillebror. Hey Queen. Skal vi lige? Du står væk, og kigge på. Sut pæk. Hvis du går op på den her ost, så synker du ikke dit fedele slort. Jens, du kan også få den her ost, så du ikke føler dig lonely. Spurt. Hvis I bliver ved med at drukne mig, så kommer I ned til børnene i Afrika. Bombardiro krokodilo. Tung så Jesus fucking Christ, jeg troede jeg var ved at dø. Stop lige, daddy. Nej, det ser ud til Klunks vandkønnen er faldet i vandet. Hold kæft, I to kraftidioter. Hvorfor har jeg også kastet den ned på bunden, mand? Vandkøn. Hold kæft, de er sgu da også dumme, mand. Ja, det var sgu da rigtig dumt. De er måske nogle kraftidioter. Ja, det er de da helt bestemt. Nu tror ham den fede, han er main character. Men det er han ikke. Affekten dog. Dit fucking mongol. Fuck dig. Du ved godt, du ikke er sej, ikke også? Ja, og det er meget stolt af. Ej, er du bare mærkelig, far, mand. Du er bare ikke skibbidi på den måde som alle andre. Olga, dit fucking mongolsvin. Snak pænt omgående. Hey, du skal ikke sige til mig, at jeg ikke er skibbidi. Jo, jeg skal så. Du bestemmer jo ligesom ikke over mig. Hold kæft, din adopteret lorteunge, eller så kommer du ned til børn over i Afrika. Det var da en god idé, så kunne blive spist efter. Det er da lige, hvad hun kan, den fucking adopterede møgunge. Er du ikke fuldstændig enig om, hvad jeg siger? Så skal I passe på, gutter. Nu kommer der fandme jordskælv. Ej, oh my god, kommer der sådan et tsunami efter? Det kan du sgu lige tro, der gør. Fucking mongol, jeg kan ikke engang holde min vægt. Pas på alle sammen. Evakuer! Er I så klar til jordskælv og tsunami? Så er der tsunami alle sammen, pas på! Ej, altså, ingen tsunami. Hold da kæft, det var dårligt sprunget, mand. Olga, for fanden da, jeg har ikke brug for noget håndklæde. Jeg er hjemløs og er lidt gay. Det er sandt nok. Hold din kæft.